Og de fik startsignal her. Start nummer 4, Malene Galle Madsen på God Dreng, bedes holde sig klar i slusen. Og start nummer 5, Camilla Scherf på Lilla Assenholz Naomi, bedes holde sig klar på opvarmning. Foregående rytter, Nikitas Smed Skovrider på Tinkebunder Sonnehofe, sluttede hovedspringen med 12 fejl i tid 55,72. What are we living for? Abandoned places. I guess we know.